Hvad står den på i aften? Lige nu skal vi til at spille for Brændinggård F-skole. De har galla, og deres lærer Mads, han har hyret som surprise for dem. Så de ved ikke en skid om, hvad der skal ske. Lige nu er de inde af deres lanché, så vi skal være sådan lidt stille. Så kommer de om en 20 minutter, og så skal vi smadre fuldstændig. Vi har købt så åndssvagt mange konfettirør, at jamen, de kommer til at sejle konfetti. De skal bruge støvsugeren de næste 14 timer. Det bliver vold nice. Vi filmer senere, og det bliver fucking fedt. See you.